Prøv at lave et smil. Ja, super falsk, men det er okay. Jeg skal over mødes med Oliver, der har en virksomhed, der hedder Tinder Boost, hvor han altså tager de helt perfekte Tinder-billeder til fyre. Det ser så godt ud, det der. Ja. Og det synes jeg jo er lidt sjovt, fordi at, hvor meget man egentlig sig selv, når man får taget de her helt opstillede billeder. Og så kan jeg også lige udnytte chancen til at få taget nogle bedre billeder til min profil. Skal vi prøve at kigge på min profil? Ja, lad os kigge på den. Okay. Det her er meget godt. Synes du ikke? Jeg synes ikke, det er et særligt godt billede. Jeg synes bare ikke, at det er særlig høj kvalitet. Så det er ikke noget, der får dig til at se attraktiv ud i hvert fald. Okay. Tror du, du kunne gøre det? Altså få det til at blive bedre? Ja, yes, helt klart. Okay. Helt klart. Det der kommer til at ske, det er, at så kigger vi lige på, hvad for noget tøj du har med. Jeg går og kigger på baggrunden. Er det her for at hjælpe fyre med at score på Tinder? Ja, helt klart. Altså, det er for, at de har i hvert fald nogle bedre muligheder for at møde piger, som de gerne vil møde. Men målet er at prøve at få dem til at se så lidt opstillet ud som muligt. Så det er ikke sådan noget Photoshop-manipulering, som for at gøre dig lækre eller lave filtre eller sådan noget. Hvis du prøver at stille dig sådan her omkring, jeg vil gerne lige have en sky ind over solen, som der er nu. Jeg plejer at bruge min iPhone til at lige kunne give dig et spejl. Sådan her. Hvorfor tror du, at der er så mange, der giver 3.000 for det? Det er alligevel en del, synes jeg. Fordi at mænd generelt ikke har særlig mange billeder af sig selv. De billeder, de har, er ikke særlig gode. Du kigger på en sød pige lige nu, der står og kigger tilbage på dig. På vej ind fra D'Angleterre går catwalk. Prøv at give mig et godt Calvin Klein-blik. Hvor gamle er dem, der henvender sig til dig? Hvor gamle er de typisk? Den typiske er måske nok som 30-35, tror jeg. Hvorfor tror du, det lige netop er dem, der henvender sig? Måske 35, og i, måske ikke går så meget i byen længere, som de har gjort. Og de tager måske Tinder lidt mere seriøst? Ja, ja. Hvis jeg så det hos en anden person, så ville jeg nemlig tænke sådan, okay, de gør for meget ud af det. Ja, altså, det kan også blive for meget af det gode, ikke? Ja, ja, ja. Men det tror du ikke, at de vil tænke? Folk er så hurtige til at beslutte, om det er et ja eller nej. Så det vigtigste, det er bare, at der er et godt billede, hvor du ser attraktiv ud. Nu vil jeg tage hjem og lægge dem på min computer, og så sender jeg dem til dig på en mail. Det glæder jeg mig til. Og tak for i dag. Det har været en fornøjelse. Ja, det har. Okay. Ej, det er faktisk været overraskende godt. Men man kan også godt se, at der ændrer lidt i farverne. Jeg ser i hvert fald brunere ud på billedet, end jeg gør i virkeligheden. Det hele er sgu lidt samme tema. Det er kig væk, smil og håb på det bedste. Men det handler jo ikke om, hvad jeg synes. Så nu giver vi noget tid, og så må vi jo se, hvad resultatet er. Nu er der gået præcis 24 timer, siden jeg oprettede min nye Tinder-profil i går. Afgørelsestime er kommet. Hvor mange har egentlig liket min profil? 105. Likes har jeg fået for piger. Jeg kan roligt sige, at det er i hvert fald en klar forbedring. Det er stensikkert. Så nu er der vel ikke så meget andet for, end at komme i gang med at swipe.